vi spiller slap bass linje til Michael Jacksons Billie Jean. Den lyder sådan der. Okay. Men vi starter med en basslinje. Så slap virker sådan der. Og forfra. Så den sværeste ved den teknik, det er ikke at spille tonerne, men det er at få faktisk de andre toner til ikke at blive spillet, til at dæmpe strengene. Så det der er det sværeste er, det er mens du spiller en tone, så de andre er dæmpet. Og næste. Så den her finger, den dæmper. De første fire, og også rører den sjette streng. Det samme her. Så hver gang du spiller slap, så skal alle de andre fem strenge være dæmpe. Det er det, der er det sværeste. Så, og man skal tage det stille og roligt ind. Slap, eller det hedder slap. Ikke også? Den her bevægelse, den her bevægelse, der hedder slap, fordi man slapper det metalstreng over metalbånd. Ikke også? Okay? Yep. Værsgo. Ja, tak. Velbekomme.